aftryk på forvandling. Konflikt, det sker ikke så tit, men hvad tror du det er, at det gælder? Det er den danske model, og den tæller. Vi har en lockout, og jeg tror vi får travlt, for de knuser den skole som vi kender. Vi har håb for en fremtid som vender. En skole for to, hvor vi nok skal bygge bro mellem standpunkter, holdning og værdier. Duer ikke bare at gøre som I siger. Når dagen er endt, kan vi være selvbekendt, for vi står her for retten til forhandling. Vi vil selv sætte aftryk på forvandling. Tak skal I have.